Velkommen til min YouTube-kanal. Mit navn er Dag, og Storkanal her i IC3-toget. Med røde døre. 54-21 og røde døre. Og 52. Altså 52-21. Med røde døre. 52-21. Min navn var Dag Eggers, Storkanal. Husk at smide den video et dobbelt like. Ellers så ses vi bare i næste video herfra Lundeskov station, året 2020.